Slutten av 2026. Det virker som en dag som alle andre. Folk går gjennom byens gater, opslugt av sin egen verden, under den kjent blå himmel. Men hvis du ser nøye etter, kan du se et glimt av frygt i øynene hans. Men hvis du ser nøye etter, ser du frygten i øynene hans. De fleste vet ikke det. Bakgrundsstøy i en urolig verden. Men det handler ikke bare om tilfældige vibrationer. Det er de kæreste hviskende fra en sovende kæmpe, som vågner etter en søvn på 1000 år. På vulkanobservatorier over hele verden observerer forskere, hvordan disse stille lydene forvandles til et øredøvende drøn. På skærmene deres danser seismograferne med nervøs energi. Det vises et overlæg med den vulkanske eksplosivitetsindeksen VEI-skalaen. Det er en skræmmende sammenligning. Du kan se Mount St. Helens, en VIC 5, der er der Pinatubo, en VI 6, og så ser vi monstererne, Campi Flegrei, Yellowstone, Toba, potentielle VI 8 supervulkaner. Teknologien vi har til rådighed er utrolig. Et verdensomspændende netværk af sensorer, som lytter til jordens hjerterytme. Det hersker en rolig professionalitet og en tryg tillid til dataene. En skræmmende kraft, som stille og roligt bygger se op under fødderne vore. Begynd da. Himlen bliver mørk over det historiske centrum af Napoli i Italien. Ikke med tordenskyer, men med noget myge med urovækkende. Fra Campi Flegrei-krateret stiger en enorm søle af aske og gas lydløst op i atmosfæren. Fra Pompeji, et stille og mineralsk vidne til en historie, som vil gentage se i en hidtil ukendt skala. Det hersker en uhyggelig og unaturlig stilhed. Det er ikke rigtigt tidspunkt at komme ud af skabet endnu, ikke endnu. Det er det første åndedraget, en udjævning af trykket. Atmosfæren, et usynligt giftigt stof, som stiger op mod himlen, har samme effekt som svoveldioxid. Wanneer het de stratosfeer bereikt, ver boven de weersomstandigheden, ontstaat er een chemische reactie. Gassen omdannes til små aerosoler af sulfat. Stank dekt dit som et globalt slør, som består af mikroskopisk små spejl. Disse aerosolene er svært effektive til at reflektere sollys tilbage til verdensrummet. På jorden reflekteres solenergien. Skærmen viser et tværsnit af atmosfæren, hvor der de usynlige kemiske processer foregår. Det er en lærerig animation, som virker næsten hypnotiserende, men som illustrerer mekanismerne bag en global afkøling, begyndelsen på en vulkansk vinter. Den første indåndingen af luft fra Campi Flegrei sender en chokbølge gennem jordskorpen. En tektonisk bølge, som spreder sig over tusindvis af kilometer. En dominoeffekt på geologisk skala. Denne seismiske bølgen når den allerede ustabile magmakammeret under Yellowstone National Park i USA. Og så begynder dominoeffekten. I et katastrofalt smæld, som overdøver alle andre lyder i menneskehedens historie, eksploderer Yellowstone. En enorm sky af aske, steiner og gas stiger kilometer højt op i luften. Den rå kraften er ufattelig. Det vakre landskabet med gejsirer, skover og vilde dyr forsvinder umiddelbart og giver plads til en boblende og ekspanderende sky af brændende ødelæggelse. Test. Det er kraften, som former kontinenterne, og den er netop blidt frigjort. Denne forståelsen af vulkansk aktivitet, der er en skræmmende realitet. EOG, et udbrud, kan bogstaveligt talt skyve en anden over bord. Tænk dig en chokbølge, som spreder sig gennem den skøre jordskorpen, som en spræk, som strækker sig over et tyndt lag is. Den betydelige trykreduktionen i flegreiske feltene var det sidste dyttet Yellowstone trængte. Vore videnskabelige modeller illustrerer denne sammenhæng med jordens indre, en kaskade af dramatiske og skræmmende hændelser. Jorden er et unikt og sammenhængende system, og dens mægtigste kræfter har kollideret med hverandre med menneskeheden fanget i midten. Nå har også supervulkanen sluttet sig til koret, og kædereaktionen er ikke over endnu. Den totale seismiske belastning strækker sig nå over Stillehavet til Indonesia, til stedet for det største udbrud i menneskehedens historie, Tobasøen. Og også det går i stykker. Skalaen fuldfører den tredobbelte globale katastrofen. Den allerede tuggede luften er nå dækket af endnu mere aske.
Den allerede tågede luften er nu dækket af endnu mere aske. En surrealistisk, grå-orange solnedgang spreder se over hele planeten. For at illustrere dette bedre. Tamboras udbrud i 1815, som forårsagede året uden sommer, var bare en liten del af det. Vi oplever for tiden noget, som er eksponentielt vigtigere. Verden er indhyllet i dette mærkelige nye lyset. Solnedgangene er utrolig vakre, men det er fortsat solnedganger. Den enorme mængden aske i atmosfæren spreder sollyset på en unik måde. Et fænomen, som er knyttet til Rayleigh-spredning. Himlen skinner i intense orange, lilla og røde nuancer. Det er en malerstrøm og en overlevendes mareridt. Denne uhyggelige og imponerende gløden er det første synlige tegnet på, at vor verden har ændret sig radikalt. Hver solnedgang minder om det kvælende laget og aske, som nå omslutter jorden. Et storslået og dødeligt slør. Det første direkte offeret for denne nye himlen er cirkulationssystemet i vores civilisation, flytrafikken. Pludselig står verden stille. På alle internationale flypladser er rullebanerne fulde af fly, som står stille. Rader og rader med fly, som er ubrugelige. Luften, som engang var fyldt med hvide kondensstriber, er nu mærkeligt tom og stille. Denne fantastiske landing er ikke et valg, men en nødvendighed. Vulkansk aske er ikke det samme som røg eller støv. Het gaat om kleine schurende deeltjes van sten en glas. Når asken suges ind af en motor, smelter den under påvirkning af den intense varmen og smelter sammen med turbinbladene i form af smeltet glas. Motoren stopper og forårsager en katastrofal funktionsfejl. Alle fly i luften er dødsfælder. Den globale flytrafikken er standset på ubestemt tid. Så begynder asken at falde, ikke bare i nærheden af vulkaner, men overalt. Omvendt steden var New York til Tokyo. Det dækker biler, dækker vindueskarmene og spreder se som et tæppe over hele landskabet. Folk går med masker på gaden, ikke bare på grund af svovellugten, men også fordi asken er ætsende og slibende. Det er stærkt nok til at skade lungene, hvis det inhaleres, og tungt nok til at få tak til at rase sammen. Het overspol die gewassen op die Welten, hvad giftigt die grund en sort hvor en toekomst, die gekenmerkt wordt door hongersnood. De wereld wordt langzaam en geruisloos begraven. Denne pludselige og tvungne isolationen giver ophav til en ny type tilknytning. Fordi det er umuligt at rejse og verden udenfor er farlig, retter menneskeheden opmærksomheden mod sit indre og internet. Den digitale livsnerven bliver alt for os. Familier, som er adskilt af forskellige kontinenter, bliver genforent takket være lysende skærmer. Videosamtaler bliver et nyt marked, et sted, hvor du kan udveksle information, give trøst og se et kendt ansigt. Heldigvis viser vores decentraliserede internetinfrastruktur, som er bygget med redundans, sig at være robust. I lys af en global katastrofe, som har skilt os fysisk fra hverandre, skaber teknologien en ny form for global enhed, en fælles oplevelse i en global krise, men ingen skærm kan holde kulden ute. Den dissige solen, en blik skive på himlen, giver næsten ingen varme. Stratosfærisk aerosollag gør jobben sin alt for godt. Temperaturerne begynder at synke raskt. Folk, som for nogle dage siden gik i sommerklæder, føler nå en pludselig og for denne tiden af året uvanlig kulde, som får dem til at skælve til beinet. Arsel om den vulkanske vinteren. Den globale termostaten er skruet ned, og ændringen sker raskere end nogen kunne have forudset. Når den første dagen i denne nye tidsalderen nærmer sig slutten, begynder den virkelige mørketiden. Natten falder på, men det er en mørke, som er dybere end alt du nogen gang har oplevet før. Det tykke lag af aske, som dækker planeten, blokerer måneskinnet og stjernene fuldstændig. Den eneste lyskilden er byens kunstige lys, som kaster lange, ensomme skygger. Det er en primitiv og absolut mørke, som vækker en primitiv frygt. Verden er uvanligt stille. I denne tvungne stilheden og i total mørke befinder menneskeheden sig alene med sine tanker og reflekterer over den lange natten, som netop har begyndt. Men selv i de første timerne er det håb. Ikke alle blev overrasket.
De såkaldte survivalisterne, som ofte bliver stemplet som paranoide, er nu de første virkelige overlevende. I sine underjordiske bunkere og befæstede landområder er de klare. De har matforsyninger, moderne vandfiltreringssystemer, N95-masker og HEPA-luftfiltre. De deler sin kundskab, ressourcer og kompetence. Naturen, menneskets opfindsomhed, visionen om fremtiden og overlevelsesinstinktet begynder at sprede sit lys i mørket. Kampen om fremtiden har allerede begyndt. I næste kapitel skal vi snakke om menneskehedens genfødelse efter den vulkanske vinteren. Ny samfundsorden. De overlevende danner små samfund med nye regler og værdier. Ændringer i landbruget, hydroponiske systemer og dyrking med kunstig lys blev grundlaget for matproduktionen. Energiløsninger, geotermisk energi og alternative energikilder opretholder civilisationen. Naturens svar. Det opstår nye økosystemer med resistente arter, som tilpasser sig en verden i ændring. Håbets tilbagekomst. Menneskeheden bryder stilheden og finder sin stemme igen. Denne rejsen handler ikke bare om at overleve, men også om at lære at leve livet fuldt ud igen. Hvis denne historien har fascineret dig, kan du melde dig på vores nyhedsbrev for at få mere information om videnskab og overlevelse. Vær nysgerrig og tag godt vare på dig selv. Wat zou er gebeuren als 's werelds grootste supervulkaan morgen zou uitbarsten? Wat zou er met ons gebeuren? Het gaat niet alleen om de handeling in een film, maar om een scenario dat door wetenschappers is onderzocht en waarvan de gevolgen catastrofaal zouden zijn en zich in verschillende angstaanjagende fasen zouden voltrekken. Een week na de vulkaanuitbarsting is de lucht niet meer blauw. Het is een permanente en verstikkende schemering, verstikt door miljarden tonnen as en zwaveldioxide. Op dat moment begint de eerste zure regen te vallen. Stel je een regen voor die zo bijtend is dat hij knettert bij contact met cement en metaal verslindt als een woest beest. Onze infrastructuur, die de ruggengraat van onze samenleving vormt, staat op instorten. Gebouwen, bruggen en voertuigen beginnen in een alarmerend tempo te roesten en te vervallen. Deze vervuilde regen stroomt in onze rivieren en meren en verandert ze in giftige begraafplaatsen. De verandering in de pH-waarde is snel en abrupt. De vissen drijven met verbrande kieuwen aan de oppervlakte en hele aquatische ecosystemen storten binnen enkele dagen in. Onze zoetwaterbronnen, die onmisbaar zijn voor het leven, worden een levensgevaarlijke bedreiging. Op het vasteland is de verwoesting net zo totaal. De velden die ooit groen en weelderig waren, zijn nu verschroeid en verdord door chemische aanvallen en hebben een gele en zwarte kleur gekregen. Onze voedselvoorraden liggen verspreid over het landschap en getuigen op gruwelijke wijze van de apocalyps in de landbouw. Even nadat het opgehouden is met regenen, kan de lucht dicht bij de grond wat schoner lijken. Wanneer de as neerdwarrelt, maar dat is slechts een schrale troost in een wereld die op sterven na dood is. Een maand later begint de daadwerkelijke ineenstorting van de beschaving. De steden die nu door luchtvervuiling en instortende gebouwen tot dodelijke vallen zijn geworden, worden verlaten. De straten van New York, Tokio en Londen, die ooit zo levendig waren, zijn nu stil en bedekt met stof en afval. Het is het begin van de grote migratie. Miljoenen, misschien wel miljarden mensen vluchten te voet uit de stadcentra. De snelwegen zijn niet langer voorbehouden aan auto's. Ze worden overspoeld door stromen wanhopige mensen, gezinnen die het weinige dat ze hebben meenemen, op zoek naar veiligheid, voedsel en een toekomst. Onze wereldwijde just-in-time toeleveringsketen, een wonder van moderne efficiëntie, staat op dit moment op instorten. De supermarkten worden geplunderd en leeggeroofd. De opslagloodsen, die ooit vol stonden met goederen uit de hele wereld, zijn vandaag de dag enorme, stille graven. De vrachtwagens staan stil. De schepen liggen in de haven. Het systeem is ingestort. Tijdgebrek leidt al snel tot conflicten. Forestil dig udmattede borgere, der ankommer til landet og møder bevæbnede og skræmte landbosamfund.
der er fast besluttede på at beskytte deres begrænsede ressourcer. Het vertrouwen verdwijnt en maakt plaats voor primitieve angst en wantrouwen. In deze nieuwe wereld heeft zijn rijkdom geen waarde meer. Zijn sociale status doet er niet toe. Rondom de vuren ontstaat in het donker een nieuw waardesysteem. De meest gerespecteerde mensen zijn geen bankiers of beroemdheden, maar boeren die weten hoe ze voedsel moeten verbouwen op vervuilde grond. De reddingswerker die wonden kan behandelen zonder naar het ziekenhuis te hoeven gaan. En de ingenieur die een generator kan repareren of water kan zuiveren. Overlevingsvaardigheden worden de nieuwe valuta. Een jaar later is de planeet onherstelbaar veranderd. De vulkanische as die de stratosfeer bedekte, veroorzaakte een nucleair wintereffect dat het zonlicht blokkeerde en wereldwijd voor een daling van de temperaturen zorgde. Het is de vulkanische winter. Stel je voor hoe de sneeuw in juni valt en de eens zo groene velden bedekt en de hoop op een zomeroogst bevriest. De ijslagen, die vroeger beperkt waren tot de poolgebieden, beginnen hun langzame en meedogenloze opmars, bedekken de verlaten steden en bevriezen de rivieren. De wereld verschijnt in bleke en koude tinten, blauw en grijs, maar de mensheid is veerkrachtig. Het is niet onmogelijk om te overleven, maar het vereist wel een radicale aanpassing. De overlevenden zouden leren ondergronds te leven en hydrocultuurgewassen te verbouwen. Die werden verlicht door UV-lampen. Een fusie tussen de primitieve behoeften en futuristische technologie. In plaatsen als IJsland of Yellowstone zouden gemeenschappen ontstaan rond geothermische bronnen, die de natuurlijke warmte van de aarde zouden gebruiken om kassen te verwarmen en warmte te leveren. Deze eilanden van leven zouden oases zijn in de bevroren woestijn. Uit dit enorme leed kan een nieuwe mensheid ontstaan. Er kunnen kleine, technologisch geavanceerde kolonies ontstaan die moderne kennis combineren met duurzame, primitieve technieken. Ze zouden de kwetsbaarheid van hun wereld begrijpen, op een manier die wij nooit hebben begrepen. De eerste zonsopgang die jaren later echt door de steeds dunner wordende aswolken heen brak, markeerde niet alleen de terugkeer van het licht, maar symboliseerde ook wedergeboorte. Een belofte dat zelfs na de donkerste nacht een nieuwe dag kan aanbreken. Dit scenario herinnert ons op indrukwekkende wijze aan de krachten van de natuur en de kwetsbaarheid van onze complexe wereld. Dit scenario herinnert ons op indrukwekkende wijze aan de krachten van de natuur en de kwetsbaarheid van onze complexe wereld. Bedankt voor het volgen van ons. Als deze reis naar een mogelijke toekomst je aan het denken heeft gezet, klik dan op Vind ik leuk voor deze video. En meld je aan om meer content te krijgen over de grote hypothetische vragen in onze wereld. Et år har gått. Et år siden den dagen da jordens skal og ilden brød ud. Et år under en himmel som skjulte solen. Verden blev stillere. Tænk dig, skåne som engang var fulde af fuglesang, er nå stille. Feltet hvor livet engang blomstrede, er nå øde og forladt. Himlen er dækket af et gråt og ugennemsigtigt lag af aske og svovl, slik at bare svagt sollys kan trænge igennem. Den massive udryddelsen af arter har efterladt et landskab, som virker nakent og uhyggeligt. Det er en verden i en postapokalyptisk skumring, hvor bare vinden suser gennem de nakne trætoppene. Men selv i denne tilsyneladende livløse verden er det noget, som bevæger sig. Et nyt kapitel begynder under ruiner og aske. Det er specialisterne på kulde og mørke, som nå ser sin chance. Forelsket kommer frem fra sine hjemmesteder. Mose og lav dækker, bjergene med et delikat grønt tæppe. Små tegn på livets modstandskraft under de mest ufattelige forhold. Men de virkelige lederne i denne nye tidsalderen er ikke de grønne. Det er soppene. I en stille og ustoppelig revolution har de overtaget kontrollen over økosystemet. Komplekse myceliumnetværk strækker se under bakken og gennem dødt træværk. Bryder ned døde træer og organisk materiale og recirkulerer næringsstoffene i den mørke skovbunden. Det vi ser på overfladen er en urovækkende, næsten udenomjordisk eksplosion af sopformede former og farver. De er renser og samtidig pionerer for alt som kommer efter dem. Det vi ser her er et klassisk eksempel på adaptiv stråling efter en masseudryddelse. Forskere har ofte rekonstrueret slike hændelser i jordens historie.
Tænk dig en tidslinje. En katastrofal hændelse ødelægger det meste af livet. Efter denne hændelsen eksploderer imidlertid evolutionen bogstaveligt talt. De få overlevende tilpasser sig raskt de nye økologiske nichene, som har blivet tomme, og udvikler sig på kort tid til utallige nye arter. I vort scenario er det soppene, som driver denne genoprettingen og lægger grundlaget for en ny biosfære. Livets modstandskraft er ret og slet utrolig. Hvis du ser nøje efter, ser du dem overalt. Sop, som forvandler vælte træstammer til frugtbar jord. Delikate spirer kæmper sig gennem det tykke lag af aske mod det svage lyset. Planeten begynder at leges på en måde, vi aldrig kunne have forestillet os. Det er ikke en tilbagevending til gamle vaner, men begyndelsen på noget helt nyt. Og så, efter mere end et år i mørket, sker miraklet. 3. Den øvre delen af stratosfæren begynder asken sagte at synke ned. Tågen letter først næsten umærkeligt, der er der stadig tydeligere. De svage må heller der sundestralen brækken, hvor et erst en manten, då det grejse sløjer hen. Det er et glimt af håb i en tidligere mørk himmel. Et løfte om varme og lys. For de overlevende har dette øjeblikket en ubeskrivelig betydning. Tænk dig en liten gruppe, som kommer ud af skjulestedet sitt og ser op mod himmelen. De første solstrålene efter en endeløs vulkansk vinter lyser op ansigtene deres. Det er et øjeblik fyldt af undring, lettelse og dyb, rolig glæde. Kulden, som fryser benene hans, giver plads til en ny varme, ikke bare takket være solen, men også takket være en fornyet håb. Denne håbet vil snart blive virkelighed. Lysets tilbagekomst gør det muligt at høste for første gang udendørs. De overlevende samler nøje ind de små, modstandsdygtige aflingene, som har vokset under en klar himmel. Det svage sollyset på de grønne bladene er mere end bare næring for kroppen. Det er næring for sjælen. Det er løftet om, at civilisationen kan genopbygges, plante for plante, høst for høst. Men verden, de vender tilbage til, er ikke længere den samme. Et blik fra verdensrummet ville afsløre en uoprettelig forandret verdenskarte. De radikale klimaændringerne har forandret kystlinjerne. Hele regioner, slik vi kendte dem, er nu oversvømmet. Geografien på planeten Vor er forandret for altid. Et varigt ar, som vidner om katastrofen. I en fjern fremtid vil forskere finde spor efter denne epoken dybt under isen i Antarktis. I en iskerne, som lag for lag registrerer planetens historie, kan man se et mørkt og tydeligt lag med aske. Det umiskendelige sporet efter den store udbruddet fra den tredobbelte supervulkanen. Et tegn i tiden, som dokumenterer hændelsen, som bragte menneskeheden på randen af udryddelse. I fremtiden vil forskere analysere dette laget under mikroskopet og læse historien om en verden, som var i færd med at forsvinde, men alligevel overlevede. I dag er verden mere fredelig. Den drastiske reduktionen i menneskelig aktivitet har givet naturen den nødvendige pladsen til at genvinde det, som engang var hendes. De forladte byene blev langsomt overgroet af vegetation, klatreplanter klamrer sig fast til skyskrabere, og mose dækker de stille gatene. En fredelig, næsten meditativ stilhed har sænket sig over verden. Det minder også om den cykliske naturen til planeten Vor. Ødelæggelse og genfødelse, afkøling og opvarming, livets evige tidevand gennem geologisk tid. Lad os nytte disse rolige øjeblikkene. En let og næsten malerisk vulkansk tåge hænger fortsat i luften og omslutter verden i et mygt og uvirkeligt lys. En let og næsten malerisk vulkansk tåge hænger fortsat i luften og omslutter verden i et mygt og uvirkeligt lys. Planeten puster endelig lettet ud og venter på sin genfødelse i en rolig, næsten hypnotiserende atmosfære. Til slut kan du forestille dig billedet af planeten Vor set fra verdensrummet. Den blå atmosfæren kommer sagte tilbage. De første stjernerne dukker op igen på den mørke horisonten. Det er et billede, som udstråler en dyb følelse af tryghed og fornyelse. Den fortæller historien om livets ekstreme modstandskraft og, trods alt, om menneskeligheden. Tak for, at du har været med os på denne rejsen. Hvis du likede denne udkigsposten, ikke glem at abonnere på kanalen Vor
og slå på ringeklokken, slik at du ikke går glip af nogen opdagelsesrejser gennem vores fascinerende verden. Vi ses næste gang.